Godmorgen. Jeg har tøjkrise. Den skal være nem at tage af. Okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg spørger jer, fordi igen, det vil ikke hjælpe mig. Det er pisse dårligt vejr. Det er simpelthen outfit. Vi får Sara ud, den her, den er fra Topshop. Det er kun i dag, det lorte vejr. Det her kunne også bare være en eneste dårlig dag, hvor vejrudsigten bare slår den igennem. I used to think that I was into brown girl. Jeg lever til lige seriøst. Sidste dag, det var nogensinde 9, som en 9. klasse om. Okay, så har jeg selvfølgelig mine eksamener, men det sådan... Regner det lige nu? Jeg troede lige, at jeg skulle blive lidt sur. Moder jord, den ene dag. There's a party on this not beach. Ja. Ej, hvordan fanden skal jeg komme ind på skolen med det her pis? Vi ses om lidt, mor. Hvor er I bare dygtige, pigerne. Preben, det kan vi altså ikke så meget. Er vi ikke glade? Nej, du er ikke så morgenglade. Hvad sker der, vloggen? Se, om jeg kan vlogge så meget som muligt, fordi så kan jeg sådan huske det, sådan, og blive mega gammel. Hvad er status? Status er, at jeg har det rigtig varmt. Ked af det. Jeg er også ked af det. Så vi kunne lidt klasse med, at jeg kom i tanke om det i morges. Ja. Åh, hej daddy-o. Jeg sidder ved siden kendt Agnes på Instagram. Hej fam. Ej, Agnes, rolig nu. Det er altså ikke fredag. Rolig. Fredag slik. Jeg er dårlig til eksempel. Det er bare så fedt, det her. Fuck dig. Hvor fanden er min computer blevet sat hen? Here we got it. Jeg skal bare lige have det der kabel der, som jeg brugte i går. Jeg kan ikke lide på det. Hvad? Kom her med dig. Det er Jabalowskis friend her. Ja, det er det. Ja, ja. Det er også lige nu står vi her om bagved, og vi er klar til at performe aktivt. Ja. Okay, jeg råber klar til at sætte den op. Okay. Men inden vi går i gang med den, så har vi en video, som vi meget gerne vil vise, og den handler om, hvordan vi tror, at lærerne var dengang, de var unge. Og den kommer nu. Nu! One hour later. Min mand er gået! Til hospitalet! Jeg lover at komme på besøg her! Åh, oh, det skete. I kan komme med til revyen! Ja, det skete heller ikke. Og kan du forklare lidt om det? Altså sidste gang, der lavede noget skole. Ah nej, ikke lige den grå trøje ved siden af dig. Jo, altså... Ja, undskyld, mine øjne er pisse skæve. Nye sko, hva? Nej, en ny t-shirt, jakke og underbukser. Skoene, de er gamle. Karsten, skal vi kalde Karsten? Jo, lad os det. Så vi kan se frame op.
Så er vi blevet færdige med revyen, og nu skal vi nu skære om. Øj, hvor var det godt. Det gik pissegodt. Rigtig godt. Nå, men nu venter vi. Skal vi lige klæde om. Skal jeg lukke den her? Så er vi kraftede med nogle klare. Fuck, hvor er det sjovt. Fuck, hvor er det sjovt. Nå, venner, vi går ud og leger vandkamp og spiller fodbold og sådan noget, så jeg tager ikke kameraet med, så Hej, lige nu ligner jeg en kæmpe jegner, fordi jeg lige er kommet hjem. Altså, som lige nu. Og nu skal jeg bade. Og så skal jeg virkelig bare gøre mig pæn. Mit tøj er så vådt. Jeg har min babydragt på, ikke? Men den er selvfølgelig taget ind. Det kan bare opgøre lige nu. Jeg har glemt min skoen på min skole, altså min 97'er, så at jeg skal have dem på i dag. Det er jo helt 100, ikke? Så jeg skal freaking fucking. Så jeg skal gå i strømpefødder op til toget. Okay, lad os lige snakke den her dag, for det er allerede noget sindssygt fedt. Vi starter sådan der med at vågne op selvfølgelig herhjemme, og så tager vi på skolen og spiser vi morgenmad, som vi så. Og derefter så skulle vi så op i aflagen, og så skulle vi så øve, eller sådan lige sådan gøre klar og lave revyen. Og det så vi også, er jeg ret sikker på. Der fik jeg en fra C-klassen, der hedder Nikolaj, til at filme det. Og efter der, jo, så havde vi lavet revy, og efter det, så skulle vi ned og klæde om. Så klædte vi jo sjovt nok om, og så kastede vi sådan rundt i de små klasser først, lige for sådan, at de også fik noget, fordi at jeg tænker ikke, at det var dem, der sådan var med på græsset. Der var faktisk vildt mange små på græsset. Og derefter så spillede vi så fodbold, alle ni klasser mod lærerne, altså først 9. A mod lærerne, 9. B mod lærerne og 9. C mod lærerne. Efter det, der var der så vandkamp. Vandkampen, det var sygt sjovt. Ja, men, og nu sidder jeg her, og så skal vi så i kongens. Min klasse skal i kongens, og det skal B-klassen også, og C-klassen også. Og efter det, der skal vi så til en fælles fest, altså for årgangen. Og det bliver en god klub, så det bliver meget sjovt. Nu vil jeg lægge min makeup. Hvad hedder det? Jeg skal lige sidde her, og så skal jeg lige hurtigt redigere. Og de her øreringe, dem er jeg pisseglad for. Jeg viste dem i min sidste vlog. Jeg vil lige lægge Instagram-siden nede i beskrivelsesboksen, men de er pisse seje. Jeg har dem også lyst rød. Og jeg skal have blå strømmer på, men jeg har glemt mine sko på min skole, så jeg tager lige sådan nogle her. Det er allerede som om det er sko, ikke? Men jeg tager ikke mit kamera med derinde, for jeg vil ikke miste det. Det, jeg kommer til at se nu, det er klip fra derinde. Vi laver lige telefoncam takeover. Jeg var op til Netto, hvor jeg skal mødes med nogle drengene, og så vil købe nogle øl. Det bliver da så godt, altså. Jeg elsker øl. Og så er vin og tæppe med i tasken her. Og ellers bare verdens fedeste sådan en taske. Ja, den er så fed. Så. Hej damer, lige vi er kongens. Og jeg vil bare lige filme hurtigt og sige hej nu, at vi er her. Og der er rigtig mange, der ser ikke så mange mennesker ud lige her, men der er mange mennesker. Så jeg tror bare, jeg stopper her. Hej. Ej gud, hey. Gør du allerede? Ja, jeg gør faktisk. Jeg har ikke, Hallo, hallo, hallo. Kom, jeg mødte lige nogle flotte fyre. En flot pige. Tusind tak, fordi I så med den her video. Det er jeg rigtig glad for. Jeg håber, at alle 9. klasser i hele landet har en fantastisk sidste skoledag. Min har været her sjov indtil videre, og jeg ved ikke, hvad kommer til at ske. Jeg ved ikke. Men det, mit outfit kommer til at bestå af, det er egentlig bare en grå basic hoodie, og så nogle sorte bukser. Og så tager jeg så min taske på her. Den her taske, som matcher til øreringen og mine strømper. Så det bliver cool, men jeg skal ikke have nogle sko på, når jeg tager det op, så det bliver lidt... Det bliver ikke så fedt. Så tager jeg en kongens nu. Hej.